sådan lyder den, men den kan også rigtig mange andre ting. Den kan især er den rigtig god til sådan nogle effekter. For eksempel så kan den nærmest bruges som sådan et percussion instrument, altså et slagtøjsinstrument. For der er så meget lyd i de store klapper. Og så kan den bruges som et overtoneinstrument, der lyder den rigtig godt. Og som, så er den god til multiphonics. Der er sådan nogle mislyde, som man bruger i ny musik rigtig meget. Okay. Det er det, du kalder, når jeg siger multiphonics, ja. Hvor man spiller mere end én tone ad gangen. Okay. Hvor man både kan høre en dyb og en høj tone, sådan her. Så den her er en almindelig bas. Og så er den her altså dobbelt så stor. Dobbelt så dyb. Den har også en ekstra kasse foran. Ja, lige præcis. Så kommer røret jo, eller selve blokfløjtekroppen går jo hele vejen her, og så op her og ned her. Så det her er ligesom vendt på hovedet. Vindkanalen her og labiumshullet er ligesom vendt på hovedet. Hvor det på en normal fløjte peger den her vej. Så peger det ligesom den her vej på den store bas. Og så har jeg mit mundstykke her om bagved, som jeg blæser ind i. Og så er klapperne jo ret specielle på den her, må man sige. Den er inspireret af orgelpiber, så derfor er den også blevet firkantet. I stedet for en almindelig fløjte rund. Men det er der jo rigtig mange orgelpiber, der er. Og så fordi, at der er så stor afstand mellem hullerne, så har man lavet de her kæmpe klapper. Som så kan dække hullerne, uden at jeg behøver sådan overstrække fingrene. Og når den er firkantet og har de her store klapper, så giver det altså meget mere klang, end hvis man bare lavede sådan en her barok-type fløjte i dobbelt størrelse. Så ville hullerne her jo også blive dobbelt så store, og så er jeg tvunget til at spille med handsker på, fordi så kan man simpelthen ikke dække dem. Så den her, den er tænkt på en lidt anden måde, og det er en tysk fløjtebygger, som hedder Petzold, som har lavet den. Og jeg har simpelthen bare bestilt den dernede fra og fået den sendt med posten. Den er lavet af finer, altså det, når man kigger på den, så ligner det lidt noget, der er købt i IKEA. Og der er mange, der spørger mig, om jeg selv har bygget den, men det har jeg altså ikke. Men det her finertræ, det lyder altså helt fint i den her størrelse. Jeg kunne slet ikke forestille mig at have en lille fløjte i finer, men den store her, den lyder godt. Og det er faktisk slet ikke den største fløjtebygger, han har lavet. Han har lavet en, der er dobbelt så stor som denne her også. Det er det. Så er man tvunget til at stå op og spille. Og den er meget dyb. Og den er meget dyb, så den er dobbelt så dyb som den her. Og det gør jo også, at klangen ikke er så stor. Altså, der er ikke så meget lyd i den. Men så spiller man ofte på de rigtig, rigtig store fløjter med forstærkning. Og så er det meget ny musik, man spiller. Så det er også helt sikkert ny musik, jeg kommer til at spille på den her. Og det er det, jeg har gjort indtil nu. Indtil nu har den været med i nogle projekter med August Enkilde. Egentlig en jazzmusiker, men som er meget sådan tværfaglig i sin musik, i sit musikerskab. Så vi har lavet nogle koncerter, hvor det til dels har været improvisatorisk. Mm-hmm. Og der har jeg brugt den her, og det har været rigtig sjovt at have den med ude. Og folk er altid sådan, hvad er det for et instrument? Man kan jo ikke se det i en blokfløjte, hvis man ikke lige ved det. Det ligner mere noget som en bazooka, eller noget, der burde sidde under en køkkenvask, eller et eller andet. Og et fuglehus er der også flere, der har sagt, det ligner. Der er lige Justin Musvich heroppe. Ja, det er lige før, ja. Men når man så siger, det er en blokfløjte, så... Nå, det er ikke lige de folk forbinder med blokfløjte.